proxydata i naturgeografi. Og proxydata, det er sådan en måde, man kan måle temperatur og klima for lang tid siden. Og det er sådan en indirekte måde at måle data på. Og nu så har man fundet en bedre måde, hvor man kan måle direkte data på. Men dengang var man også måle indirekte data. Og det kunne man fx gøre med træer, kigge på deres årrække, og så kunne man tælle ringene og se, hvor gammelt træet har været. Og jo mere afstand der var på de årrække, så kan man se, at det har været varmt i den periode, og jo kortere afstand der var, har det været koldt. Derfor det træet. Og så kan man også kigge på muslinger og koraller, fordi de har kalk i deres skaller, og så kan man se, hvor mange iltisotoper de har optaget i kalken. Og alt afhængig af hvilken iltisotop der er, så kan man se, om der har været varmt eller koldt. Og så er der is, så kan man se på iskerneboringer, og det er hvor man også kigger på hvilke iltisotoper der er i. Og det vil vi så komme mere ind på her. Og et iskerneboring bliver foretaget i Arktis og ved Grønland, og det er hvor man sætter et langt rør, og så bruger man hele vejen fra starten af iskernen og hele vejen ned til bunden. Og så har man et langt, ligesom her på billedet, et langt rør af is, hvor man kan se de forskellige år næsten. Jo længere nede man er, jo længere tid siden er det. Og så kan man analysere den hele vejen ned igennem, og så kan man se, hvordan temperaturen har været, fordi isen her, det er en stor prøve af alle den nedbør, der har været, så alle de kemikalier og de ting, der er faldet ned, det lander lige i isen, og så er det blevet bevaret her. Yes. Og det man så kan kigge på er som sagt at se temperaturen og klimaet for den periode, hvor isen er klar. Og det gør man ved at se, at der er sådan O16 og O18 isotoper i isen. Og O18 det tunger end O16, og derfor så kræver det mere energi og varme for at forbrænde det. Så jo mere ved en høj temperatur vil der være færre mængder af O18. Så når man analyserer det her, det er både for muslinger og for iskerneboringer, så kan man se hvert år, hvordan temperaturen har været, ud fra hvilke isotoper der er. Og det er jo noget, der er rigtig smart, når man fx skal finde ud af, hvordan temperaturen har været i år 800 eller andet, fordi der har ikke været nogen til at tage målinger dengang. Det er også det, man bruger træerne til. Det er før man begyndte at lave alt muligt med termometer og sådan noget. Så kan man så gå tilbage, og så kan naturen næsten fortælle en selv, hvordan det har været. Og hvordan kan vi bruge det? Vi bruger det til at se temperaturstigningen gennem mange årtier. Og det er også noget, vi kan bruge, når vi skal forudse, hvordan det kommer til at gå i fremtiden. Og specielt med de sidste par år her med klimaændringerne, der kan man rigtig godt se på isen, hvordan den bliver påvirket. Og man kan se, at det er ligesom om, at der er nogle af de steder, der på den her boring, der næsten mangler, fordi de er smeltet væk. Så det påvirker jo både målingerne, men også man kan se, hvordan det påvirker isen. Og her, hvor man foretager boringerne, det kalder man oceanernes kolde hjerte, som er der, hvor alle strømme stammer fra oppe i Grønland. Så alle strømme i hele verden, oceanerne, de kommer op fra Grønland med Grønlandspumpen, og så kører de hele vejen rundt om kloden. Og det er også dem, der påvirker vejret. For eksempel El Niño bliver også påvirket af, at Grønlandspumpen den fungerer ordentligt. Og det gør den ikke, hvis den smelter. For det er nemlig isen, den afhænger af. Så hvis temperaturen stiger, så påvirker det ikke kun op ved Grønland og Arktis, så er det også hele resten af verden, der bliver gjort det. Men både med stigende